God dag, mine damer og herrer. Jesper Dagen her, og wikku, velkommen til... hvad kan jeg ikke tro på, jeg lige sagde det. Hold wikku, Jesus. God dag, mine damer og herrer. Jesper Dagen her, og velkommen til en lille hurtig information om det, der skal ske i aften. Klokken, den er... Hvad er klokken? Klokken, den er 5 om morgenen lige nu, og jeg skal på arbejde om ikke særlig længe. Så, men i aften, der optager vi Iron Life 1000 Sub Special, og det bliver her i aften, og det bliver på ILG-serveren i Iron Life. Og der er mange af jer, der har spurgt, hvordan man får Iron Life. Så jeg har lagt et link ned i beskrivelsen til en af Jonathans videoer, hvor han faktisk viser, hvordan man henter det. Hvordan man henter Iron Life, og hvordan man, man kan join serverne via Addon Sync. Og når jeg hentede Addon Sync og I hentede Iron Life og alle de ting der, så skal I sådan set bare gå ind på Google og så skrive Iron Life Gaming, og ind på deres hjemmeside, der ligger sådan en URL, hvor I kan hente den og så smide ind i Addon Sync, og så på den måde så får I spillet og den server, som vi spiller på. Så bare følg den måde, Jonathan han gør det på, og så gå ind på Google og skriv, eller søg efter Iron Life Gaming eller ILG som deres forkortelse. Jeg ved ikke, om den kan finde det, bare ved man skriver ILG, men I kan jo forsøge. Hvad kan der skade ved det, ikke? Og når I så har fået fat i LG, og I har fået fat i Iron Life, og I har fået fat i alle de ting, I skal bruge, så hvis I skal være med på 1000 subs videoen, så join fanskypen. Fanskypen kommer også til at stå ned i beskrivelsen. Så ned i beskrivelsen kommer både til at stå linket til Jonathans video, hvordan du får Iron Life via Addon Sync, og der kommer til at stå fanskypen dernede. Og det er kl. 17 i aften, der kan I join fanskypen, eller der kommer jeg i hvert fald på fanskypen. Og hvis I ønsker at være med i videoen, så skal I bare skrive til mig inde på fanskypen. I skal ikke ringe mig op. Det kan jeg også godt, men så tager jeg den ikke, så smider jeg bare ind i samtalen. Så hvis I enten ringer mig op eller skriver til mig inde på fanskypen, så ryger jeg ind i samtalen, eller hiver jeg med ind i samtalen. Og når vi logger på kl. 17 i aften, så skal I have ILG og Iron Life på det tidspunkt. Fordi jeg sidder ikke og hjælper jer med at få det og sådan nogle ting der. Så når I kommer på kl. 17, så sørg for at have spillet klar der. Og 17.15, der går vi i gang med at spille, så der kan man ikke længere join samtalen i fanskype. Så husk nu, mellem 17 og 17.15, så husk at komme ind og join fanskypen. Fordi efter det, der tager vi ikke flere ind i samtalen. Og så optager vi en Iron Life Special, og jeg ved ikke, hvor lang tid vi optager. Vi optager, til vi ikke gider mere, som vi som regel plejer at gøre. Så jeg håber, I kommer ind, og hvis I ønsker at være med i 1000 Subs Specialen, så kom ind kl. 17 i aften på fanskypen. Og så tager vi den derfra. Vi ses derinde. Peace.